hørte statsministeren tale i går aftes omkring at vuggestuer, børnehaver og skoler op til 5. klasse åbner op efter påske. Pressemeddelelsen i går aftes kl. 8 om Mette Mad Frederiksen, hvor hun fortæller, at efter påske, hvis vil at mærke, at vi følger retningslinjerne her hele påsken og stadig bliver hjemme og sådan noget, så åbner vuggestuer, børnehaver, 0. til 5. klasse, 0. til 4. klasse, jeg ved ikke, og SFO'erne op igen efter påske. Hørte I det? Det gjorde jeg. Og jeg er en af dem, det kommer til at påvirke. Jeg har jo gået hjem nu indtil videre, fordi jeg er pædagog. Situationen har været lukket, så jeg passer mine to børn herhjemme. Men det betyder, at jeg reelt skal på arbejde efter påske, og betyder, at jeg skal aflevere mine to børnehavepiger i deres to forskellige, henholdsvis forskellige børnehaver. Og det i sig selv er jo, som det er. Det betyder, at jeg kommer til at udsætte mig selv for fare ved at tage på arbejde. Det betyder, at mine børn kommer til at blive udsat for fare for to forskellige institutioner. Så det er tre institutioner, vi alle sammen kommer til at blive blandet sammen, når vi også kommer hjem og tager med igen næste dag på arbejde. Plus, jeg har et barn, Zoe, som går i en basisgruppe. Hun har en pædagog, som er rigtig, rigtig god til hende, og som hun elsker, og hun har en rigtig, rigtig god relation med. Den her pædagog forstår Zoe, hendes sprog, kan tale med hende med tegn. De andre voksne er også super, super dygtige. Ingen kritik af dem. Men de har bare ikke den samme relation til Zoe. Og Zoes dag bliver påvirket, når det er dem, der har hende. Og de er bare ikke lige så... Dagen er bare lige så, de er gode, og jeg får et barn, der kommer til at reagere rigtig, rigtig, rigtig voldsomt. Fordi den her pædagog, som kan hende, har astma-problemer. Så hun kommer ikke på arbejde i lang, lang stykke tid. Det vil sige, at Zoe bliver overladt til sig selv i forhold til ikke at have sin primære voksen. Der er andre voksne, selvfølgelig er der voksen, det er en god institution og sådan ting. Men mit hoved, det bobler med, hvad filen jeg skal gøre, så ja. Jeg kommer til at snakke lidt mere med det, om det her i den her video her, men ja. Men det er hende her, den smukke, unge dame, jeg snakker om. Ej, hvor er du god, Zoe. Men ja, så hvad gør I, når I skal begynde i skole og i børnehave og sådan noget? Lige om lidt efter påske. Nå, nu er klokken eftermiddag, og jeg har ligesom bundfaldet den her nyhed med, at institutionen skal starte op. Jeg ved stadig ikke, hvad situationen er for os. Men det er godt nok. Lige nu har jeg meget svært ved at være positiv omkring, at mine børn skal tilbage i institution, og jeg skal på arbejde, og coronaen stadig florerer. Så ja, jeg er virkelig bare... Så det her er sådan en negativ video, det beklager. Det er ikke min mening, men jeg synes godt nok, det er lidt frustrerende hårdt, og jeg vil gerne indrømme, at jeg har faktisk grædt rigtig, rigtig meget i dag. Og mine børn ved godt, at jeg har været ked af, at det har virkelig været en hård dag. Men nu er vi trukket ud af solskinnet og leger ud i haven.